Jeg skal lige indstille den her. Super, vi prøver. Tusind tak til dig, Poul, og til Borgerforeningen for den her invitation. Det har jeg glædet mig rigtig meget til. Jeg skal også ærligt indrømme, at jeg har været lidt nervøs. Og det bunder måske lidt ud i, at jeg har været til Sankt Hans hernede rigtig mange gange. Jeg tror kun i hele mit 17 år rigtig lange liv har jeg misset det 2 gange. Men det der er med det, det er normalt, når jeg har været til Sankt Hans, så skal jeg ærligt indrømme, det har ikke været fordi, jeg har gået hjemme og pladet min mor hele dagen om at komme ned og høre kommunalpolitikeren snakke om kommunale besparelser. Det har været for at komme ned og få is og lege med mine venner og løbe rundt om bålet. Så jeg vidste egentlig ikke rigtig, hvad sådan en Sankt Hans-tale den indebar. Men jeg har prøvet, som du bad mig om, Poul, at finde nogle synspunkter, som ungdommen går meget op i. Ja. Jeg er til daglig aktiv i Danmarks Socialdemokratiske Ungdom. Udover når jeg sidder i Brugsen og betjener alle jer gode ballingfolk. Og man kan sige sådan lidt, at det jeg vil snakke om i dag, det har noget at gøre med demokrati og med mangfoldighed. Fordi det er måske de 2 ting, jeg synes er det vigtigste, vi har i det danske samfund, men for den sags skyld også i verden. Og som jeg lige sagde, så er jeg medlem af Danmarks Socialdemokratiske Ungdom, og I kunne garanteret være rigtig bange for, at jeg nu bruger de næste 10 minutter på at snakke om socialdemokratisk politik. Det har jeg bevidst valgt at lade være med, fordi at jeg tænkte, at vi måske ikke var helt enige i det alle sammen. Men netop det med, at vi er så uenige, det er egentlig også der, jeg vil starte, fordi det synes jeg, der er en utrolig vigtig ting i et samfund. Demokratiet, vi har i Danmark, synes jeg er præget af rigtig mange ting, og jeg synes, der er rigtig tit, debatten går ind på, at unge de er ligeglade med politik. Og det er jeg fuldt tilhænger af, fordi det er der rigtig mange, der er. Men der har jeg det sådan med det, at jeg synes, det er noget, vi skal tage ansvar på os ungdomspolitikere, eller hvad man kalder det. Fordi at man kan ikke forlange, at nogle mennesker, de egentlig letter en vis del af deres krop selv. Det er noget, vi andre skal motivere dem til. Og det er egentlig også det, jeg vil snakke om nu. Jeg ved ikke, om I kan huske den første gang, I satte et kryds. Jeg ved ikke, om det var fordi, der var en folketingspolitiker, som kæmpede for, at samfundet ikke skulle forandre sig så meget. Det kunne fx være, hvis jeg kæmpede for, at vi i Brugsen ikke rykkede så meget rundt, så det var lidt nemmere at finde rundt deroppe. Det kunne også være, at der var en kommunalpolitiker, som syntes, at vi skulle ændre tonen i debatterne, f.eks. ind på dem fra Balling-gruppen på Facebook. Og det er egentlig de 2 ting, som jeg synes er nogle gode eksempler på, fordi det behøver ikke altid, politik behøver ikke altid at være nogle store, vigtige ting, som skal motivere os. Det behøver ikke være arvebeskatning eller et eller andet. Det kan være hverdagsting. Og jeg er rigtig glad for, at statistikkerne og mit indtryk er, at der er rigtig mange unge, som begynder at engagere sig i politik. Fordi som Poul lige sagde, så er det os, der er fremtiden. Og nu ved jeg ikke, om I vil betegne mig som fornuftig, eller om jeg selv vil, eller om andre vil. Men jeg synes egentlig, at det, at der er så mange, der begynder at tage ansvar, er en rigtig fornuftig udvikling. Da jeg startede i politik, der var jeg 14 år gammel og gik i 8. klasse. Og det var sådan, jeg var sådan set den eneste på hele min skole, tror jeg, som var medlem af et politisk ungdomsparti. Og jeg oplevede ofte, at mine venner måske ikke synes, altså det var sådan mega fedt at tage til møder en gang i ugen og sidde ude på et kollegieværelse og drikke kaffe og snakke om forskellige politiske mærkesager. Og jeg kan huske, at jeg følte mig på en eller anden måde ret usikker på mig selv over, at jeg var så glad for politik. Og det her med ikke at føle sig på den måde accepteret i et samfund, det er også nogle af de ting, som jeg vil snakke om nu. Fordi jeg synes, at det, at vi skal have et mangfoldigt samfund, det bunder i, at vi alle sammen kan acceptere hinanden. En debat, jeg gerne vil tage op her, fordi jeg synes, den er så relevant for alle generationer i Danmark, det er den debat, der er om homoseksualitet. Jeg ved ikke, om I har læst Skive Folkeblad de seneste par uger, men der har været rigtig meget om en imam, som har udtalt nogle ting. Og nu bliver han måske kørt meget på nogle visse årsager, men der er så mange ting i den debat, som er forkerte. For eksempel den debat om, er det egentlig almindeligt? Er det okay? Altså, er det naturligt at være homoseksuel? Hvor jeg bare har det sådan, jeg synes, det er forfærdeligt, at vi overhovedet har den debat. Fordi der er ikke nogen mennesker i det her samfund, som skal føle, at de ikke er okay, fordi de er tiltrukket af det samme køn. Det vil jeg simpelthen ikke have, at der er nogen i det her samfund, der skal vokse op i. Og det er noget af det, jeg synes, vi skal kæmpe for. En af mine rigtig gode venner på DSU, han gik i de første mange år af sit liv og døde med angst og depression, fordi han ikke følte, at han kunne være den, han var. Fordi han ikke følte, at han kunne sige til omverdenen, at han egentlig var forelsket i en anden fyr. Jeg synes, det er forfærdeligt, at folk de ikke føler sig accepteret, at folk får det psykisk dårligt, fordi vi har skabt
nogle normer i det her samfund, som gør, at man ikke kan tillade sig at være den, man er. En anden ting er, at en af mine andre venner, også fra DSU, han var med i en taxa en dag. Han er homoseksuel og havde mødt en fyr i byen. De to var på vej hjem. Og på vej hjem i taxaen, så kysser de hinanden. Og taxachaufføren beder så de to unge fyre om at stige ud, fordi han skulle overhovedet ikke være vidne til sådan noget griseri. De to unge fyre bliver så sat af et eller andet sted inde i indre København, og må stå der og må så finde en anden taxichauffør. Men jeg synes bare, det viser lidt om den mentalitet, der er så mange steder i samfundet. Og jeg synes, det er så vigtigt, at vi italesætter den, fordi ellers bliver der aldrig nogensinde gjort noget ved den. Jeg synes, det er et tegn på, at den mangfoldighed, vi snakker så meget om, vi har i Danmark, den egentlig ikke eksisterer for alle. Den eksisterer måske for os almindelige mennesker, eller hvad nu andre folk vil kalde det. Men helt ærligt, at folk, der er homoseksuelle, at folk, der er sorte, at folk, der arbejder i Dagbrusen Balling, arbejder alt for meget i ugen, ikke også almindelige mennesker. Fordi det er det, vi vælger at prioritere. Vi er alle sammen ens, og det synes jeg, der er så vigtigt at kæmpe for, og så vigtigt at italesætte. En anden ting i mangfoldighedsdebatten, som jeg synes er mig meget nær, det er mangfoldigheden på gymnasiet. Der er utrolig mange steder i samfundet, hvor vi har debatter om karakterkrav, og nu er jeg opmærksom på, at der er kommet en gymnasiereform, og jeg er på nogle punkter glad for den, og på nogle punkter ikke glad for den. Jeg vil ikke gå i detaljer med den, fordi så bliver det en meget lang aften. Men jeg vil egentlig bare tage debatten op igen, fordi jeg synes stadig, at debatten er aktuel. Og det er det måske også, fordi typer som jeg konstant tager den op, og det kan egentlig også nok godt være lidt irriterende. Men jeg synes bare, igen, det er et tegn på vores mentalitet. Folk de snakker så meget om, at vi skal have så meget frihed, og folk skal have lige muligheder og og. Men ved at politikerne, og ved at folk de støtter de forskellige partier, og jeg ved godt, at Socialdemokratiet er en af dem, vælger at sætte nogle karakterkrav op, som egentlig gør, at vi skærer nogle bestemte befolkningsgrupper fra. Og det er ikke nogen hemmelighed, at det er underklassen, og det er arbejderklassen, vi skærer fra. Jeg synes, det er forfærdeligt, at fordi der er nogen, der synes, at vi skal have så snobbet et uddannelsessystem, hvor det kun er for dem, der kan, at vi skærer dem, der vil fra. Og jeg ved godt, at det er rigtig flot, de mennesker, som nu er gået ud, som medierne hylder utrolig meget de her dage, som har fået et snit på 12,7 og 12,3, og det er rigtig flot. Men vi glemmer de mennesker, som har kæmpet mod social arv, som får et snit på, jeg ved ikke, på 4, men alligevel bliver student. Fordi det er dem, der kæmper lige så meget. Man kan aldrig nogensinde sige, at dem, der har fået 12,7 i snit, er dem, der har kæmpet. Fordi det ved man overhovedet ikke noget om. Det er en sindssygt snobbet holdning at have. Jeg prøver bare at sige med det her, at jeg synes, det er sindssygt vigtigt, at vi bevarer vores demokrati, og vi bevarer vores mangfoldighed i Danmark. Fordi det er det, jeg synes, der er så smukt ved det, og det er det, som jeg vil bruge forhåbentlig mange år endnu på at kæmpe for. Og jeg tror lidt, at det jeg prøver at sige også, det er, at vi skal, altså, for ligesom at have en mangfoldighed, så skal vi have forskellighed, og det er vigtigt, at vi accepterer det. Og jeg kan komme med et eksempel, som i virkeligheden overhovedet ikke er særlig godt, og jeg har læst det igennem mange gange, men jeg synes bare, jeg er nødt til at sige det. Det kunne være, hvis nu vi alle sammen oppe i Brugsen købte 3 ting. Det var det, vi købte. Vi spiste alle sammen det samme til aftensmad. Altså, har I overvejet, hvor kedelig en brugsforening vi vil have i Balling? Altså, så vil der være 3 ting at kunne købe af. Vi vil aldrig nogensinde kunne prøve noget nyt. Vi vil aldrig kunne udforske noget nyt, kunne lære noget nyt. Og jeg synes bare, det viser lidt, at hvis vi alle sammen prøver at danne en eller anden form for norm af, hvordan man burde være i det her samfund, så bliver det et utroligt kedeligt samfund. Og jeg synes, det skal være, mit budskab med det her, det er, at vi skal acceptere mangfoldighed, og vi skal kæmpe for vores demokrati, og prøve at bevare den mangfoldighed så godt vi kan. Tak for ordet.